God dag og velkommen til dette fjerde videoklip i serien om arbejdsrum som vidensdelingsplatform. I dette klip vil jeg gerne vise, hvordan det kunne tænkes, at en lærer arbejdede med denne her videndelingsplatform. Vi skal forestille os, at vi nu er en fysik-kemilærer, som er på udkig efter noget inspiration til et emne omkring bindinger i fysik-kemi. Han ved, at der findes et afsnit i fysik-kemi-bogen, Ny Prisma, som han gerne vil bruge forløbet. Eller som han gerne vil bruge som grundsten i forløbet, men hvis der er nogen, der har tænkt noget mere, vil han da også godt bruge det. Så han starter med at gå ind under vidensdelingsdelen og kigge under fysik-kemi. Så kan han se her, at elevarbejdsrum omkring lig mellem atomer. Et kapitel i fysik-kemi-bogen. Og det vil altså se, at det er det kapitel, som han selv har arbejdet med. Hvis der nu havde ligget andre arbejdsrum her, så ville han selvfølgelig skulle lede lidt længere, og der ville også være en brug for en klarere sammenhæng mellem det, der sker herinde, og det, der sker herude. Fordi, som man kan se arbejdsrum ude til højre. Og det er specielt godt, hvis eleven kan lide teori. Arbejdsrummet her, kunne han så godt lige tænke sig at kigge lidt på, om det lever op til nogle af hans ting. Og han kan i hvert fald se, at når han kigger ned igennem det, så er det rimelig godt gennemarbejdet. De kommer igennem en masse ting, som han egentlig også havde tænkt, de skulle igennem. Men han kunne da godt tænke sig, at der var lidt mere omkring forsøg. Det vil sige, det er faktisk kun til sidst, at der er nogle forsøg, der ligesom skal laves. Dem kunne han rigtig godt tænke sig, at de var lagt lidt højere op i forløbet. Så derfor så vil han godt lave lidt om på det arbejdsrum. Han går lige tilbage til det her. Han kan nu se, at arbejdsrummet det er lagt ned i fysik-kemi-mappen. Han kan følge det her link, eller også kunne han være gået tilbage via dokumentarkivet osv. Det prøver vi lige at gøre. Så nu kigger vi i arkivet, dokumenter og ned i videndeling, ind i fysik-kemi og elevarbejdsrum. Og her har vi så et SIP-arbejdsrum som fysik-kemi-bindinger. For at få det ud, hvor man kan bruge det, så trykker man højreklik, gem destination som, og vi gemmer det nu bare på skrivebordet. Trykker gem, og det må godt erstattes. Vi trykker luk. Så går vi over i elevintra og siger, at nu vil vi altså godt. Det er, jeg tror det var 8. B han havde, så derfor vil han godt administrere det her arbejdsrum. Så derfor vil han godt importere et arbejdsrum. Nu kan man se, at der ligger et her i forvejen, men det betyder ikke det store. Så vi importerer lige det her arbejdsrum, og det lå altså på skrivebordet. Trykker åben, og vi trykker send. Nu arbejder maskinen, og vi skal nu angive, hvem der har ret til de her ting, hvilke klasser og hold, der ligesom skal arbejde med det her. Og hvis vi vælger 8. D eller og 8. B, det er dem, der ligesom skal arbejde med det, og det er læreren MO, der har adgang til det. Og de skal åbne sit eget vindue, og det kan ses med eleverne med det samme. Så trykker vi gem, og så har vi altså et importeret fysik-kemi. Det vil vi da godt ændre lidt på. Vi vil godt nemlig have de her sådan, forsøg lidt højere op. Så derfor så skal vi ind og rette i den her. Og det kan man så gøre simpelthen ved at bare gå ind og skrive løs. Så sige 0 kunne vi kalde den. Lav forsøg med i jagt. Noter hvad der sker. Altså, nu har læreren ændret i det arbejdsrum og gjort det lige præcis til sit eget. Han kunne selvfølgelig også ændre en masse af de her ting, men vi starter i det små. Nu trykker vi gem,
så kom den med. Der gik lige lidt, inden den skulle opdatere. Men vi kunne se, at han havde ændret lidt i denne her opsætning. Så kunne man forestille sig, at nu gennemfører han forløbet, og de kører det igennem. Efterfølgende, så er det, der skal det til, for at videndeling virkelig kan gøre noget godt. Det er, at læreren går ind i personaleintra, siger, okay, hvor var det så, jeg fik de her sådan, ting fra? Hvor var det, jeg fik det over? Hvor var det, jeg fik den her gode idé fra til det her videndeling? Det var her i fysik-kemi, og så går jeg ind og kigger under det her, og så siger jeg, nu vil jeg egentlig godt lige skrive noget til. Fordi jeg synes faktisk, at der skulle en kommentar med til. Og det skriver jeg så. Her er en ny udgave af arbejdsrummet. Kig i fysik, kemi mappen. Altså kunne han have lagt det her arbejdsrum ud igen i fysik-kemi-mappen, eller lavet et link til det herude. Det der selvfølgelig var meningen med, at han skulle lægge derhen, det var, at han kunne skrive en kommentar om at sige, at nu havde han tilføjet lidt flere forsøg, og han synes, at det her fungerede rigtig godt, og så videre. Sådan kunne man forestille sig, at videndelingen den blev til mere videndeling. Det vil sige, at den person, som i første omgang havde lavet det her forløb omkring lim mellem atomer, ja, han fik måske lige præcis lidt ekstra input ved at give det til nogle andre. Så det kunne være, at han med tiden vender tilbage, og så ser, at der ligger et nyt arbejdsrum. Det var en måde, hvordan en fysiklærer kunne arbejde med det her på. Og vender tilbage senere.